God formiddag og velkommen indenfor til vores webinar, hvor vi i dag lige taler lidt om, hvorfor valg af udstyr det er rigtig vigtigt, når I skal optimere jeres processer. Vi er spændte som flitsbuer i dag, fordi vi er gået fra en platform til en anden. Det var sådan sidste år, der forsøgte vi også at lave 4 webinarer, og det har vi egentlig været okay tilfredse med, men ikke helt tilfredse. Så nu har vi indkøbt grej, og vi er gået på YouTube, og det gør vi blandt andet, fordi vi så nu kan stille ekstra skarpt på de ting, som vi gerne vil have, at I som seere kan se, blandt andet laserlinjer på et scan. Så det, som vi skal igennem i dag, jeg har Thomas med, som er vores tekniker, som der vil gå igennem det tekniske. Jeg er sådan set bare direktør, så jeg har ikke så meget forstand på alt det tekniske. Men vi har en agenda, som vi lige skal igennem. Lige først så vil jeg lige fortælle lidt om, hvem Kvejborg er. Og så kommer der noget baggrund for 3D-scanning og et teoretisk eksempel. Og så går vi live med scanning af et emne og lidt omkring det her med opmåling, hvordan det kan nogle gange godt kan være lidt svært med traditionelle målemetoder. Så har vi en kundecase, og så er der også plads til, at der kan blive stillet nogle spørgsmål. Så det er det, vi skal nå her den næste halve times tid. Men sådan lidt om Kvejborg, så er vi sådan en 3D-nørdig virksomhed, som der ligger oppe i Koldby, oppe i Thy. Og vi arbejder ikke med enten med 3D-scanning. Og det er derfor, vi har vores ambition om, at vi skal være specialister inden for det her felt. Vi er 5 medarbejdere, hvoraf 3 af de her medarbejdere, de er specialister og udførende teknikere. Hvad enten de er ude at lave opmålingsprojekter, eller de laver demoer, eller afholder kursus i 3D-scanning. Fordi med det setup, så kan vi være med vores kunder hele vejen. Teknikerne her har alle sammen været ude på den anden side. Det vil sige, at de er uddannet i produktionen og har alle sammen erfaring den vej igennem. Og når vi er ude og præsenterer vores løsninger, så tager vi altid udgangspunkt i, hvad er jeres behov. Så får vi nok den bedste løsning og det bedste samarbejde. Og vi kan sådan set hjælpe jer hele vejen igennem opsætning, uddannelse og support på måleudstyret. Og alternativt, hvis det kun er et par gange om året, I skal have løst nogle måleopgaver, jamen så kan vi hjælpe jer med det. Og ja, sådan kort fortalt, så kommer vi fra Thy. Et ord, det er et ord. Vi vil gerne måles på vores ærlighed og vores troværdighed, og det kalder vi Thy-værdighed heroppe. Så ja, det kan I måle os på. Så det var lige en baggrund herfra. Nu kommer der baggrund omkring 3D-scanning, og det er så Thomas, der vil tage over. Værsgo. Tak for det. Baggrund for 3D-scan, eller hvad skal jeg sige, en kort introduktion til det. I dag der vil vi scanne med den scanner, der hedder Handyscan, og den tracker sin position via sådan nogle små klistermærker targets, I vil se på emnet. Så på den måde regner den ud, hvor den er henne, og så samtidig så aflæser den overfladen via den laserenhed, der er bygget ind i scanneren. Den første Handyscan, den blev udviklet for lidt over 20 år siden, så det her det er virkelig gennemtestet teknologi. Og over tid der er den her teknologi så blevet optimeret, så det er blevet hurtigere og mere præcis, og softwareoverfladen er blevet mere brugervenlig. Hvordan adskiller de her målemetoder med 3D-scanner så fra de mere sådan traditionelle målemetoder? Traditionelle målemetoder, der måler man jo fysisk på emnet med skydelærer, vinkellærer, målebånd osv. Det kan være ret brugerafhængigt, hvor får man lige placeret vinkelmåleren helt korrekt, får man placeret skydelæreren vinkelret på den overflade, man vil måle, hvor hårdt trækker man i målebåndet osv. Det er brugerafhængigt
resultater, man får der, er afhængig af, at man har nogle dygtige medarbejdere, der er uddannet i det. Der er 3D-scanning i modsætning til det, kan man sige, der genererer det en digital tvilling, hvorpå man så kan udtrække de mål og geometrier, man vil kontrollere. Skulle man senere opdage, at vi har også brug for det eller det mål, så har man scannet den del af sit emne også, jamen, så kan man jo sådan set tilføje flere målinger til sin kontrol på bagkant, kan man sige, hvor at emnet i virkeligheden egentlig er måske sendt ud af døren, men man bliver lige pludselig opmærksom på en ekstra problemstilling. Der er også en forskel der på traditionelle målemetoder osv., hvor at man jo altid kan gemme den her digitale tvilling til senere, hvis der skulle opstå tvivlsspørgsmål. Det første eksempel, vi har i dag, der tager vi udgangspunkt i rethed i et firkant. Det vil sådan set sige, at vi tager udgangspunkt i det arbejdsbord, vi har her på lige foran os. Skulle vi tjekke, at det er en fuldstændig ret rektangel, der er her, så hvis vi lige kommer tilbage til PowerPoint-sliden igen, så vil man jo nok typisk gøre det via, at man laver et krydsmål på firkanten. I det her tilfælde, der har vi bare den problemstilling, at vi har runde hjørner. Så hvis man gjorde det på det her bord, så fik man lige så meget en rapport ud på, hvor flot ens rundinger er, og hvor meget man lige har ramt den samme diameter i rundingerne. Så det var jo ikke hensigten. Den praktiske orienterede vil sige, at det fikser vi lige med nogle retskinner, og så kan vi måle vores de her krydsmål alligevel. Det kunne man også. Du introducerer dog en ekstra fejlkilde for via du måler det projiceret. Det er dog muligt, men man kunne også være uheldig, at ens bord måske så sådan her ud, og så var det knap så let at bruge en retskinne på det. Man skulle enten have den flyttet ned eller konstruere en eller anden form for speciel retskinne til at gøre det. Så der kan være for forskellige problemstillinger, hvor at det ikke lige sådan er lige til at måle ting på de traditionelle metoder. I tilfældet med bordet her, jamen, der har vi scannet det, og så har vi så trukket de geometrier ud, vi vil tjekke, og hvis man tager de to forskellige krydsmål her, så kan vi se, at vi har lige over en tiendedels forskel på krydsmålet. Så rimelig ret er det her bord fræst, selvfølgelig alt efter hvad tolerancer man har. Det kan man vælge at få ud i vores software sådan her som et screenshot, eller man kan også vælge at få det ud som en PDF med mål, eventuelt også suppleret med med screenshots i rapporten. Eksempel nummer 2. Der tager vi udgangspunkt i det her demoemne fra Quaiborg, eller fra Creaform. Og i det her tilfælde, der vil vi måle afstanden fra den her centercirkel og ud til for eksempel de her huller her. Og der har vi den udfordring, at det her hul, det er undersænket, så vi har jo ikke noget plan, vi kan måle det fra. I sådan et tilfælde, så kunne man jo fremstille en eller anden specialdorn, man kunne lægge ned i, og så videre, men det er jo i hvert fald ikke en opgave, der sådan er lige til med enten bare lige
målebånd eller skydelærer eller andre sådan traditionelle, universale måleinstrumenter. Så for at gøre det, så vil vi lige scanne emnet. Og så burde I kunne se softwaren her og vores emne nede i hjørnet. Og vi starter lige scanneren op her. Så er det så lige med at komme rundt og få alle de geometrier, man er interesseret i at få med. Få dem med her med scanneren. Vi kan se i softwaren, det er man får et meget intuitivt live preview af, hvor meget man har fået scannet. Så det er sådan set bare at fortsætte med at scanne, indtil man føler, at man har alle de overflader, man har brug for. Så er vi vist ved at være nået hele vejen rundt om det her emne her. Det tog ikke mange minutter. Så skal vi lige have rengjort vores scan en lille smule. Så vi starter lige med at fjerne baggrunden. Og hvis vi lige har lidt sådan løst hængende støj. Det gør nok ikke meget, men lad os lige se, om der var lidt. Fjerner vi lige lidt her. Når man på den måde lige har hurtigt ryddet op i sit scan, så skal vi have det finalized. Så det vil sige, at den lige bygger den endelige model. Det skal scanneren lige bruge et lille øjeblik på. Det er den gjort nu. Og så kan vi flytte det her scan over i vores målemodul. Så det har vi her. Samme software, bare et andet modul. Som blå til at hænge og svæve herude i luften, og vi har vores 3D-model, vores teoretiske 3D-model i grå hernede. Og som I kan se, så lige umiddelbart så matcher de ikke overens, så det er lige den første opgave, lige at få dem få deres koordinatsystemer til at minde om hinanden. Der har vi en mulighed for, at vi for eksempel kan lave sådan en surface best fit. Så vil den forsøge at parre alle overfladerne så godt som muligt. Og det skal den selvfølgelig lige bruge lidt tid på at tænke over. Sådan der. Nu har den ligesom forsøgt at lægge scanneroverfladerne ned så tæt på de teoretiske overflader som muligt. Så det første vi vil gøre her, det er lige at lave et plan, vi kan projicere vores mål på. Så hvis vi beder den om at genkende et plan her, og så kan vi så genkende vores huller eller cirkler, hvad vi vil kalde det. Vælger det her plan som et projektionsplan og tager for eksempel den cirkel hernede. Nu den overflade hernede, den er ret konisk, så vi vælger lige at begrænse den til, at den bare lige skal tage sådan en kant rundt her i toppen, for at vi er sikre på, at vi måler i samme højde hele vejen rundt.
så kan vi bede den om at genkende de andre huller her. Og når vi så har gjort det, så kan vi lige slukke for vores plan, og så kan vi for eksempel tage afstanden imellem centercirklen her og for eksempel ud til center af den her. Og så vælger jeg lige at definere en tolerance på plus minus 1,5 mm. Det var den første afstand, så kan vi lige tage den næste afstand her. Og den tredje. Og man kunne jo også, hvis man var interesseret i at vide de indbyrdes afstande imellem de her cirkler, så kunne man jo også tage for eksempel sådan et mål der. Når man har de her mål, så kan vi vælge at tage et screenshot af det, putte med i vores rapport. Vi prøver at åbne rapporten her. Og jeg har lige i bedste tv-køkkenstil lige sat den op med en forside og så videre. I forvejen. Og så har vi her vores cirkler, vi har genkendt. Og vi har her det screenshot, vi tog, og de 4 mål, vi har taget. Men her et eksempel på, hvor det lige pludselig er gjort rimelig let at måle afstanden imellem de her huller her, selvom vores centerhul ikke var i samme højde som resten af hullerne. Ja. Så hvis vi hopper tilbage til PowerPointen, og så vil jeg høre, om der var nogle spørgsmål til de her 2 kundecases. Der var ikke nogen spørgsmål her. Så vil Jakob overtage og snakke lidt fortælle lidt om en kundecase. Ja, fordi heldigvis så foregår det hele ikke på teoretisk plan. Det er rent faktisk noget, som også foregår ude i virkeligheden. Og lidt af det, som Thomas har været igennem her, jamen det var en udfordring, man stod med nede hos Feodan Ejeren, der er et jernstøberi nede i Skjern, hvor de efterhånden oplevede, at de skulle lave større og mere komplekse emner, som der var rigtig, rigtig svære at måle op. Og samtidig med, at det var svært at måle op, jamen, så ønskede kunderne mere dokumentation. Og det øgede krav til dokumentation, jamen, det gjorde jo, at deres målemaskine jo nærmest blev lagt ned på grund af alt det her. Så de var på udgift efter en løsning, som der kunne dokumentere alle de komplekse geometrier i alle deres i de støbte emner, de nu arbejder med. Og de ringede til os, og vi tog til Skjern og lavede en demo. Egentlig jeg regnede med, at vi skulle have solgt dem et stykke udstyr, men det endte med at være noget andet, som der rent faktisk også var et prisbilligere produkt, men levede fuldstændig op til det behov som Feodan de har. Og efter de nu har fået scanneren, man kan se på billedet her, der er en opsætning af et billede af deres opsætning, hvor de rent faktisk over til venstre i billedet har en stor skærm, hvor de kan følge det hele. Men nu kan de dokumentere alle deres kunders emner med de rapporter, som Thomas han lige viste lige før. Det kan simpelthen blive sendt med emnerne ud. De bruger scanneren rigtig, rigtig meget, og det gør jo så, at de bliver rigtig dygtige til at bruge det. Så
nu er de også begyndt at verificere nogle af de emner, som de har kørt gennem længere tid, også for at dokumentere, at alt det er, som det skal være. Og ydermere, og det er jo egentlig ikke med i planen til at starte med, men nu får de også mulighed for at følge slidet på kundernes støbeform. Så dermed så kan de være på forkant med, hvornår et værktøj det skal skiftes, også før det er for sent, og det koster endnu flere penge. Så et eller andet sted er det jo en fin kundecase, hvor man står med en udfordring, som det bliver løst, og det medfører bare en hel masse andre ting, som der bliver løst sammen med anskaffelse af en 3D-scanner. Og I er selvfølgelig meget velkommen til at henvende jer til os og få mere at vide om den her case. I kan også gå på vores hjemmeside, der ligger den her case, der ligger flere cases med rigtige mennesker, som der bruger 3D-scanning i deres produktion. Og nu kan jeg forstå, at nu fortalte jeg, at det her det var et nyt skud. Vi er desværre ikke live, så det der med spørgsmål, det bliver ikke i dag. Men vi sender jer den her optagelse. Alle, der er med tilmeldt sig webinaret, sender vi optagelsen og spørgsmål. Dem må I rigtig, rigtig gerne stille til os. Så vil vi gerne svare på det. Så vi beklager den tekniske udfordring. Vi lægger os i selen, at vi næste gang går live. Det bliver spændende. Jeg kan i hvert fald se på de optagelser, der er lavet, at det ser okay ud. Det bliver jo ikke bedre end det, som der nu kan blive vist her, men jeg tror, det er okay. Jeg tror gerne, vi vil her sige tak til Thomas for en god introduktion til de her ting. Vi var der. Og vi har et webinar igen den 16. februar. Igen, og vi håber, at vi går live denne gang, men vi sender i hvert fald noget ud til jer, så I får mulighed for at melde jer på. Ja, 16. februar. Tusind tak for den her gang, og for os er det en rigtig god weekend.